en af de andre førsteplads indehaver, nemlig Jan Kisling i venstre bane her i hans hot rod. Han er i øjeblikket nummer 1 i tiden 10.08, og det er så til gengæld kun 3 hundrededele. Fra. Ja, det er så Per Justesen, men det er fordi Per Justesen... Og der gik starten for Jan Kisling. Jeg blev lige forvirret et øjeblik, fordi Per Justesen optræder her også, men det er fordi Per Justesen har skiftet klasse. 10 rent! Plingeling ding! 10.00! Sådan der! Sådan skal det ikke gøre. Så kan vi ikke bare 10.00.